Mit navn er Malene Madsen, og jeg er 34 år og er jurist. Og jeg er desværre også nyresyg. Og jeg har været nyresyg, hvor jeg har været dialysekrævende siden 2010. Jeg er meget træt, og jeg er tvunget til at køre dialyse. For mit vedkommende 7 gange om ugen er 2-3 timer hver dag. Og det er udfordrende, fordi du skal finde tid til at dialysere, men også fordi, at uanset hvor meget du dialyserer, så kan du aldrig føle dig så rask som en, der ikke er i dialyse. Du vil altid være meget, meget træt. Infektioner er meget vigtige for os at komme til livs. Altså, de fleste af os har jo adgang, dialyseadgange, altså huller i kroppen, hvor vi kører dialyse. Og det er jo ret klart, at hvis vi har en bakterie eller en infektion, der hindrer os, eller vi skal igennem en ny operation for at få lagt vores adgang til dialyse et andet sted, så er det jo enormt byrdefuldt for os, og i nogle tilfælde også livstruende. Det øjeblik, jeg får en multiresistent bakterie, eller får en bakterie, så ryger jeg af ventelisten til en ny nyre. Og jeg kan først komme på igen, når jeg er rask. Og problemet er jo i de tilfælde, hvor at der går måneder, for eksempel. Så selvom jeg er blevet rask, så har jeg måske haft et meget stort tab af muskelmasse. Plus jeg måske har været psykisk betynget af, at jeg har været i isolation. Og det gør måske, at der går nogle ekstra uger, før jeg kommer på ventelisten. For en nyresyg, der er drømmen jo bare at få et nyt organ hurtigst muligt. Dilemmaet ligger jo i, at når patienten kommer, skal man vurdere, om vedkommende har et behov eller ikke har et behov for at få antibiotika for den lidelse. Og det er en problemstilling, man står i hver eneste dag. Der er ikke noget dilemma, hvis man er enig om, at det skal gives og hvad der skal gives. Men dilemmaet kommer jo frem i de her lidt gråzoneområder, hvor man kan diskutere indikationen for det. Og det kan være ved mange forskellige slags sygdomme. Fordi der skal man opveje behovet hos patienten over for de sådan mere, hvad skal vi sige, samfundsmæssige forhold. Men patienten forventer jo selvfølgelig, at det er ham eller hendes behov, der står forrest. Og det kan jeg også godt forstå, men det er det, der er dilemmaet. Der er forskellige kategorier, men nogle eksempler kunne være for eksempel den unge mand eller kvinde, der har en svær akne. Hvad er en svær akne? Det kan være rigtig udtalt, hvor man sådan set ikke er i tvivl, men så er der nogle situationer, hvor man synes, så galt er det heller ikke. Men det synes de unge mennesker måske, og føler, at dagligdagen er fuldstændig forpestet, og vil ikke komme til skolefester, og hvad det nu kan være. Og har hørt fra veninder eller venner, at de får noget antibiotika, det hjælper på det. Og man selv egentlig tænker, at det måske er at skyde gråspurve med kanoner. Men der er et pres på, og der kan man godt ende med at give det, når der sidder sådan en 16-17-årig ung menneske med blanke øjne foran en. Så er der familier, der kommer med deres børn, der har været syge 4-5 dage, og de er meget nervøse, og man lytter på dem. Man kan måske høre lidt på lungerne. Mange af de lette lungebetændelser er i virkeligheden virusinfektioner, men det er små børn på 2-3 år, som ikke rigtig kan gøre rede for det selv. Der dækker man sig ind, ligesom. Der er dilemmaet, jamen, hvor skal grænsen være? Fordi vi ved udmærke, at halvdelen af dem var det måske overflødet ved. Og hvor meget vil vi stikke og tage blodprøver i de her arme børn, så er det måske nemmere at give dem noget medicin. Så i sådan et område, som jeg praktiserer i heroppe, der er der en stor rejseaktivitet. Og der er rigtig mange, der godt vil have et husapotek med, når de er ude at rejse i de varme lande. Og det gør vi da også i en vis udstrækning, men der er forbruget er det sådan set lidt ude af kontrol. Jeg ved ikke, om det er det, der er det største problem, men vi ved i hvert fald, at der er store resistente stammer mod f.eks. mavetarminfektion ude i Sydøstasien. Det er nok ikke vores antibiotikaforbrug, der har givet det, men det er mere, at de rent usagt har svine med det derude. Men det er dilemmaer, vi står i, og vi står i dem hver uge. Jeg
jeg synes, det er vigtigt, at man først og fremmest har tillid til de praktiserende læger. Og jeg synes også, at det er vigtigt, at man siger til de praktiserende læger, og at de praktiserende læger siger til dem selv, at vi har altså nogle kroniske patienter, som er i stor risiko for at blive alvorligt syge. Så mit ønske er, at man diagnostiserer først og medicinerer bagefter. Og at man giver tid. Det menneskelige immunforsvar kan klare mange sygdomme. Så jeg synes, det er vigtigt, at man husker på, hvorfor man har antibiotika. Det er i tilfælde, hvor det er et sygdomstilfælde, hvor det er vigtigt, at man giver antibiotika. Og det er de tidspunkter, man udskriver det på. Jeg mener, at det er sygdomstilfælde, og jeg mener, at vi har levet i mange år med teenager med akne, og det kan godt være, at folk med akne fordrager nakken, eller hvad man nu skal sige. Men det har jo en endnu større betydning for os, der er kronisk syge. Der er det jo andet end ubehag. Jeg mener ikke, at man skal udskrive antibiotika i tilfælde af kosmetiske udfordringer hos unge. Det mener jeg ikke, man skal. Jeg mener, at det skal være sygdomstilfælde. Jamen, det gør da selvfølgelig indtryk, fordi Malene, kan man sige, personificerer jo virkeligheden det samfundsmæssige problem og tilhører den gruppe, hvor de resistente bakterier har en specielt stor betydning, altså på en negativ måde, kan man sige. Og derfor tror jeg altid, når man støder på de historier, eller når man møder Malene, jamen så skærper man sig nok lige et stykke tid. Jeg vil ikke sige, at man så falder tilbage, men så kommer der jo så patienten ind og sidder foran mig. Jamen han eller hun kender ikke Malene og har en anden dagsorden. Og det er jo sådan set det, der er det etiske dilemma i det, at man sidder over for sin patient, som er ens næste, som har et behov. Og jeg vil ikke sige, at han er ligeglad med Malene eller hun er ligeglad med Malene, men bekymrer sig med, måske mere for sit problem. Det er jo ikke kun et lægeligt problem, men tit ender det jo så på vores bord, og kan så måske i sidste ende få fatale konsekvenser for sådan en som Malene.